alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, nu skal vi lave en intro, fordi det er første gang, jeg laver en intro på kanalen. Så det bliver bare en intro, Hvor vi ligesom fortæller lidt om, lidt om os, og hvad vi kommer til at lave og sådan noget. Ja. Altså vi kommer både til at lave videoer sammen og hver for sig. Ja. Så det bliver lidt af hver, og man bestemmer sådan selv, hvad det sådan er. Det bliver sådan lidt med make-up, og så nogle challenges og sådan lidt af hvert. Ja. Så det er ikke sådan et emne. Ja, og så, så jeg hedder Masha, og jeg er 12 år gammel, fylder snart 13 den 2. juli. Jeg hedder Marie-Louise, bliver kaldt Malou. Og det er ligesom sådan M og M. Ja. Og jeg er også 12 år, og jeg bliver 13 i august. Ja, vi er begge to mega fan af Christoffer. Det er virkelig bare, lige nu der sidder jeg faktisk og venter på, at han skal optræde i fjernsynet. Ja. Så ja, men det er egentlig bare sådan det, vi havde at sige i vores intro. Jeg ved godt, videoen ikke blev så lang, men det er ligesom bare lidt om os, og hvad vi kommer til at lave. Så Håber I kunne lide den. og så ses vi i næste video. Husk, like, Kom til. abonner. Hej!